Kommer lige på banen her, det er Førsund. Så kommer vi også ind på banen her. Og så er vi ikke på vej ind på stadion. Så er begge hold kommet på banen, og vi har fået holdopstillingen for Øresunds vedkommende, og der er det på mål Christian Harbrek. Og nede i forsvaret, der har vi Anders Samuelsen, og så har vi Rune Ottsen og Niklas Hansen og Christian Futte Bengtsson. Og inde midt på, der har vi Christian Brunstrøm og Rasmus Andersen Ralle. Og på kanterne, der løber Brandt rundt, Christian Brandt og Simon Bækman. Oppe i front, der har vi så Grimstrup og Viggo helt fremme. Og på bænken i dag, der sidder det er Dam, Joachim Dam, og så er det Christian Schulze og vores viceanfører lige nu i hvert fald, Søren Sørensen. Og de er klar til at gå i gang. Det så okay. Nej, helt ærligt. Ja, den er her. Så tager vi lige orange i pausen. Og så skal vi svare. Andreas Christiansen har nu fløjtet kampen i gang her på Glostrup Stadion mellem BGA, boldklubben Albertslund Glostrup, eller Glostrup Albertslund hedder de vist nok, og FC Øresund. Normale kaptajn. Der er to boldkampe om bag vores. Sin enkelhed. Ja, Thank you.
Det var i hvert fald meget tæt på her, at BGA fik scoret en på overlæggeren, hovedstød for hjørnesparket her. Men H kender sit mål helt ud til millimeterne. Så det er Henrik, så han forventede nok, at den ikke gik ind. Jeg tror, han har. Det var fint indgreb af Niklas Hansen her i forsvaret. De første par minutter, der har det været BGA, der har været angrebsivrig. Tre gange har de testet Harberik. Kom nu, kom nu!
Der kom foringen, hvilket er fuldt fortjent på nuværende tidspunkt. DGA har været vildt angrebsiv her fra starten af. Og det var efter 7,5 minutter. Det var ikke DGA, der brændte sig foran 1-0 på 7 minutter. Ja, vi har fået det. Så bare kigge på Det er 10 minutter spillet her. Øresund bagud 1-0. Og man kan jo godt sige, at det er fortjent på nuværende tidspunkt, fordi BGA har da klart vist tænder. Det er sådan en klasse, når man spiller den her bundkommen, og så tror man bare, det bliver en fucking hård gruppe, ikke? Men de gider ikke spille fodbold. Hjernespark. Se, om vi på den her dødbold kan gøre det, at vi kan få scoret en kasse. Det var alligevel tæt på, det er Brostrøm, som scorede på returbolden her. Thank you.
bare spille. Det er rigtig fedt. Ja. Kom ud på fløjen! Godt angreb her. Nu begynder Everton at vise lidt tænder her. Ikke på stolten, men det har BK jo også haft. Kom igen! Ja, det er minutter spillet. Stillingen 0-1 til BGA. Set med Øresund øjne. Men vi har dog to gange været op og gør noget af vores angreb. Tæt på en gang på stolpen. Meget tyk offside en her. Den havde dommeren i hvert fald heller ikke svært ved at se. Næsten halv minut spillet, stilling 1-0 til BGA. Godt, at Niklas han har haft en god start her på kampen.
Så vil jeg gerne have et langt indkast. Stil over angrebene. De bliver farligere og farligere. Lad os håbe, at de får proppet en ind her inden for ganske kort tid. Vi er i hvert fald en 20 minutter inde i kampen nu. Stillingen fortsat 1-0 til BGA. Thank you.
Man må sige, at vi gav så meget ud af deres effektiviteten er i hvert fald stor. To mål har de fået på 3-4 chancer her. Øresund mangler simpelthen at få det sidste til at køre. Jeg har ellers haft en periode på 10 minutter, hvor det gik meget godt, efter de kom bagud 1-0. Nu har spillet 24 minutter, og man er bagud 2-0. Men som alle ved, 2-0 er den sværeste fyring at holde, og den håber vi så også gælder i dag. Fordi så trækker vi os sejret ud. Der er ingen tvivl om, at Øresund skal til at have mere effektivitet i deres fremadrettede spil, end de har haft tidligere her. Og så ikke tabe så mange bolde på midten. Det er i hvert fald svært at se lige nu, at det er sådan næsten top og bund, der mødes. I hvert fald så sige, at bundholdet BGA, de kæmper i hvert fald deres chance for overlevelse i rækken. Ja, der forsøges. Er det ikke skarpt nok? Der bliver spurgt på sms, hvor er uret på livesendingen, det er her. 25 minutter spillet bagud 2-0. Det er et farligt målmandsspil, men han klarer det meget godt dernede. Kommer fint rundt om Øresund-spillerne. Jeg siger, at BGA er god til at kombinere sig ud af det i øjeblikket og få fremadrettet spillet her. De står godt nok stille derinde. Au, au, au. Jeg ved ikke egentlig, hvad der sker nede i Øresunds forsvar, men de giver da i hvert fald plads til BGA. De har da haft rigelige chancer. Vi skal være meget glade for at have Fute inde på stregen. Den havde H ikke.
og så kom den igen her. 3-0. Der er den totalt kollaps nede i Øresund Forsvar i øjeblikket. Og man må give BGA, de går efter det. I øjeblikket virker alt for den. 3-0. Simple ting virker. Minutter spillet. Stillingen 3-0. Øresund, det er rent op ad bakke. Der må nok ske noget drastisk her i pausen. Her kommer ostemaden til en BGA-spiller, så at lægge rejlen ned. Et eller andet vildt skal der ske nu her, hvis man skal komme tilbage. Men det kan lade sig gøre. Lad os se, om de ikke vil få styr på det nu og få ind. De har i hvert fald en gyld mulighed for at komme på 1-3 her og komme i gang. Med langt over mig. Minutter spillet, og stillingen 3-0 til BGA. Det har på ingen måde været opløftende, hvad Øresund tilhænger i øjeblikket. Så til at Rune slog sig lige der i infighten. Ja.
nu, der er så lidt. Udenstændigt. Det er i orden, det her. Der var fordelsreglen her. 37 minutter spillet her, og jeg sådan i angreb. Men meget symptomatisk, så får man ikke rigtig noget ud af det. Stillingen er 3-0 til DGA. Tempo ball!
Det er så meget professionelt ud. Vi går ind i det 41. spilminut. Stillingen 3-0 til BGA. Øresund har haft sine chancer, men slet ikke i forhold til BGA, som virkelig har formået at spille bolden rundt og skabe rigtig mange chancer. Og så også få afsluttet i netmaskerne på 3-18. Fløjten så på den anden spiller, der var offside. Det tror jeg, der er bestemt også. Det er en vej i dag.
AIDS. Jeg kan rigtig også lidt på midten på hjemmebane. Jeg mener, vi vandt 2-1. Præcis spillet her, der er startet til pause. Stillingen 0-3.